Jeg vil lige vise, hvordan man sætter et rengøringsprogram i gang på den her Aerosteam Electrolux ovn. Starter med at trykke på tænd. Og så på et tidspunkt, så begynder den her knap at blinke. Trykker vi på den en gang, så står der A0 Low Temperature. Nu bruger vi menuknappen op, og så står der allerede Clean 1 Soft. Det er det lette program, så er der et medium program, og så er der et stærkt program. Og nu står der heroppe under temperaturen Clean, og hernede står der 1 time og 20. Så trykker vi simpelthen bare Start, og så går den i gang med at preheate. Og så er det vigtigt, at vi lige går hen og tænder for M-hætten herover, fordi den udskyder faktisk en rigtig masse damp, når vi er i gang med det her. Det er selvfølgelig vigtigt at huske lige at sørge for, at der er både sæbe og afspænding i. Jeg har lige sat en markering her, men det gjorde jeg sidste gang for at se, at pumperne de stadigvæk virker. På den måde kan man se, at den rent faktisk bruger noget undervejs. Og når tiden hernede den blinker, så er det fordi programmet er gået i gang med at gøre rent. Og der vil man engang imellem kunne høre pumperne hernede, at de simpelthen suger sæbe og afspænding ind i maskinen. Men nu er programmet i gang, og nu burde det køre de næste time og 20 minutter. Men der er selvfølgelig opstået en fejl, og vi kan allerede se herinde, at dampen er begyndt at komme derinde. Så den er i gang.